Så blev det den 4. december, og vi skal i gang med det her. Smask. Og velkommen tilbage. Jonas, jeg slår dig snart ned. Sådan. Farvel, Jonas. Nå, men hej alle sammen, og velkommen til endnu en af de her Build Battles Challenge December. Vi har stadig, ikke fundet. Hvad skal vi kalde det? Vi skal kalde det Glæde Jul med Anders og Jonas. Med Jonas og Anders. Men det er i hvert fald Jonas' tur til at, til at trække et emne. Yes. Og i går, der byggede vi kalender. Det gik ikke så godt for dig, Jonas. Fordi jeg synes, det gik rigtig godt for mig. Du vidste ikke, hvad en pakkekalender var. Jeg fandt ud af det. Ja, fordi jeg sagde det til dig. Men jeg i dag, der håber jeg, at jeg ved det. Nå, så skal det, er det min tur til at lige vælge? Okay, skal vi se, hvad det bliver. Den er spændende. En juleengel. Ja. Vil du vælge tidsintervall? Ja, lad os se. God. Vil du vælge tidsintervall, Anders? Godt. Hvorfor virker den aldrig, når jeg vil vælge tidsintervall, Anders? Sådan. Jonas, den virker ikke. Anders, vil du vælge tidsintervall? Ja. Super godt. 10 minutter. Jonas, det virker rigtig godt, det her. Ja, det, Anders, det er dig, der ikke kan finde ud af at presse en knap ordentligt. Presse en knap. Jamen, jeg er i min. Nu tjekker jeg lige, fordi det gik ikke så godt sidst. Så er vi klar? 10 minutter. Jule 10 minutter. Jeg er ikke klar. 3, 2, 1, nu. Jonas, hvad ønsker du dig julegave? I hvert fald ikke sådan en engel her, han er jo nok. Det skal Jonas, ikke kigge, Anders. Jonas, jeg kigger ikke. Jeg spørger, hvad du ønsker dig julegave. Ja, nej. Hvad jeg ønsker mig? Jeg ved det faktisk ikke. Fordi jeg har ikke så mange ønsker i år. Fordi du har købt en PlayStation. Ja. Som er det største ønske. To make the Christmas dream come true. Christmas. En vingel har også engler. Ja. En engel har også vinger jo. Ej, det skulle jeg huske. Kiggede bare lige op på min. Det er godt, når man kan grine af sin egen. Der er 30 sekunder tilbage. Men Jonas, jeg kan fortælle, at det... Jo, jeg har dedikeret min til dig. Har du? Ja. Er hun rødhåret? Måske. den tog jeg for lang tid at svare på.
Jeg skulle have lavet en sky for fanden. Nå, men ved du hvad, der er 15 sekunder tilbage. Jeg tror lige Jonas, han fik en god idé. Det er det. Jamen, vi fjerner lige kanten, og så vender vi tilbage lige om lidt. Nå, Jonas, er du klar til at se og bedømme min... Må jeg gætte, hvad det er? Den juleengel. Ja, det er ikke sådan helt ærlig. Ja. Anders, hvis du kigger op her, kan du så ikke se min engel, faktisk? Skal du ikke stå på den modsatte side, så du ikke se min engel? Jeg stiller mig bare på siden af den. Okay, fint. 3, 2, 1, kig. Den er drabelig. Hold op, det er svært. Det er fordi den er rødhåret. Nå, det er derfor. Er det, når det er item frames. Ja, med knapper. Det er de der øjne, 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 det er sådan rimelig. Mega drabelig. Det ligner virkelig en ginger, der ikke har sovet i flere nætter. Det skal du have ros for. Ej, men jeg kan godt lide detaljerne på den, fordi det er rigtig jeg prøvede, detaljerne. Den endte med at blive sådan lidt mere statueagtig. Ja, det kan jeg godt faktisk godt lide. Men så skulle man måske bygge det hele statue. Dog, det er fordi den, der holder den der i nakken. Nå! Den er, nå, det er sådan en glorie, som er... Ja, det er sådan en sugekop. Ja, okay. Jeg skal bygge sådan en hel statue, tror jeg. Vinger er de seje. Og det eneste, der så er, det er, at det er en juleengel. Hvordan gør jeg det mere julet, end at bygge en engel? Ja, det er svært at sige. Det er sådan det. Ja, det er, jeg synes, det er en god juleengel. Den er rigtig flot. Yes. Kom, tak. Du over hos mig. Ja, det er den her vej. Ja. Og så til højre. Ja, og så skal du... Nej, du skal først til venstre nu. Gå til venstre. Stien. Ja, gå. Du skal hen til stien her, ja. Sådan lidt. Lige snart du tager ind på stien, ja. Så skal jeg til højre. Du så lige en lille spoiler. Ja, så er noget rødt. Er det her? Her. Så må du kigge op. Jeg kigger op nu? Ja. 3, 2. Du skal op i luften først. Skal jeg op faktisk, i luften? Fordi du skal lige være på højde med den. Hvor er det? Op, stop. Ja. 3, 2, 1. Nu! Ej, den er meget cool. Jeg skulle bare lige forstå, hvad det var. Men den holder et julelys. Ja, sådan, det er sådan, du siger til. Og så har den tabt den ene vinge. Der er en, der skrædede vingen af. Men der var ikke så meget tid tilbage. Jonas, thumbs up, du har puttet noget brød ind. Det bliver lidt juleagtigt, udover det ser blod. Ja, det var. Og nu mund kat. Og du bygger pakker med ild i, lort og engle med blod. Det virker. Jamen, ingen som har prøvet at græde armene af. Har vingen, ikke jeg har vingen. Har vingen. Ej, jeg synes faktisk, det er meget cool. Men der var lidt stræk. Jeg kan Lucia. Godt lide begge to. Jeg synes, du lige fået Lucia-flade, skulle jeg sige. Ja, det var lidt juleagtigt. Det var meget cool. Det var en god idé. Men ja. Ja. Yes. Det var sjovt. Jamen, tak fordi I skader. Skader. Tak fordi I skader. Tak fordi I gør. Hvad er der med dig og lort, Anders? Det ved jeg ikke. Jeg er en stor lort. Tak fordi I gør at se med. Jeg er en stor lort. Hvad er der i vejen med dig? Tak fordi I gad at se med. Vi håber, I ser med igen i morgen, hvor vi skal trække nyt emne. Det skal vi. Og det skal vi hver dag, helt indtil jul. Og smid en kommentar, hvad I synes om vores juleengel. Og ellers smid et like og subscribe, hvis I vil være sikre på at kunne følge med. Og del det til jeres mormor, så hun kan se de flotte engler. De flotte engler. Englebasser. Og 3D-print dem ud, og så kan hun hænge dem op på juletræet til jul. Så vi ses i morgen. Hej! Hej!